Du hverken kan eller skal gøre alting selv. Er det ikke en enorm befrielse at tænke på? Altså fra nu af og fremad, kan du sige til dig selv, når du står over for en opgave, så kan du sige, jeg kan og skal ikke gøre alting selv. Hvem kan egentlig hjælpe mig her? Er der nogen, der kan hjælpe mig? Og specielt hvis du står over for en opgave, hvor du kan mærke, at dine kompetencer kommer lidt i spil, fordi enten har du ikke den fulde pakke, det vil sige alle de færdigheder, der skal til for at løfte opgaven, eller også så står du bare over for en opgave, som du bare ikke bryder dig om. Altså det vil sige et eller andet, du ikke kan lide. Er det i orden? Ja, det er i orden, fordi virkeligheden er, der er nogle ting, vi kan lide at lave, og så er der også nogle ting, vi ikke kan lide at lave. Der er nogle ting, vi har lyst til at lave, og så er der også nogle ting, vi ikke har lyst til at lave. Og bagefter kan man jo spørge sig selv, og hvad har jeg så brug for lige præcis i den her situation? Det er noget af det, jeg gerne sådan vil filosofere lidt omkring sammen med dig. Det er at tage udgangspunkt i at beslutte dig for at undersøge dit netværk. Er der nogen, der kan hjælpe dig, når du står over for en opgave, hvor du godt kan mærke, at du bliver overvældet? Så du ikke falder i den her sådan forestilling om, at du både skal kunne det hele og kunne løfte hele opgaven selv og komme i mål med det. Altså, vi kan ikke alt. Der er nogle ting, vi er gode til. Hvad er du god til? Prøv lige at overveje det. Og hvor er det, dine kompetencer så at sige slipper lidt op? Og gør det noget? Er det ikke okay? Altså, eller har du en idé om, at du skal kunne det hele og helst være lige god til det alt sammen? Jeg ved det ikke. Sådan har jeg i hvert fald haft det i mange år. Altså i mange år havde jeg det sådan, at det var vigtigt for mig at være super god til det hele, fordi jeg havde den her idé omkring, at jeg måtte klare mig selv. Og i mange af perioder af mit liv har det også været sådan, at jeg var nødt til at klare mig selv. Så jeg er glad for, at jeg er god til rigtig mange ting. I dag er jeg super glad for, at jeg har overvundet, hvad kan man sige, den her forestilling og tanker, og jeg er blevet rigtig god til at spørge om hjælp. Undersøge, hvem kan hjælpe mig med det her. Så jeg ikke står alene med det, og på den måde slipper jeg for at blive overvældet af sådan en ensomhedsfølelse hver eneste gang, fordi jeg egentlig har besluttet mig for på forhånd, at det her, det skal jeg både kunne og klare selv. Så tilbage til ting, vi godt kan lide, og ting, vi ikke kan lide. Vi snakker om lystprincippet, som er en af de principper, der så at sige påvirker og styrer vores motivationssystem. Når vi skal udføre noget eller lave en opgave, hvor, hvad kan man sige, en opgave, som vi ikke har lyst til, så skal vi bruge mere energi. Vi skal bruge flere ressourcer, vi skal bruge meget mere energi heroppe fra. Det vil sige, altså når man ikke har lyst, ja, så er motivationen jo ikke med, og derfor skal vi ligesom hente noget ekstra energi frem for at komme igennem. Det er langt nemmere med de opgaver eller de ting, vi har lyst til, fordi der er motivationen jo med. Det er jo lystbetonet, det er lettere. Vi bruger knap så meget energi. Det er derfor, det er nemmere. Så spørg dig selv, når du nu har en opgave foran dig. Har jeg lyst til det? Har jeg ikke lyst til det? Og hvis du ikke har lyst, så er det ikke nødvendigvis ensbetydende med, at det ikke er en opgave, du er nødt til at tage, men så ved du i hvert fald bare, hvorfor at du skal bruge mere energi på det. Det er simpelthen, altså din hjerne, den kræver mere energi, når du skal lave noget, du ikke har lyst til. Det er bare sådan, det er. Der er ikke noget at gøre ved det. Og derfor kan det jo være rigtig godt at få nogen til at hjælpe, hvis det overhovedet er muligt. Snakker vi eksamen, ja, så er der jo kun én, der kan gå til eksamen, og det er selvfølgelig dig. Så her kan man jo ikke sådan bruge den her tankegang. Men igen, man kan jo få hjælp inden eksamen, ikke? Så man ikke sidder alene med det i forhold til forberedelserne. Så når du ikke har lyst til noget, så bruger du mere energi, og når du har lyst til noget, så bruger du mindre energi. Og det samme gør sig gældende, hvis du skal lave noget, du virkelig ikke bryder dig om. Altså, der er bare ting, vi ikke bryder os om. Altså, jeg er for eksempel ikke super vild med matematik. Det er bare sådan, det er. Jeg er ikke super god til tal, det hænger sammen, sjovt nok. Jeg kan det godt, det siger mig ikke rigtig noget. Altså, og jeg skal jo lave regnskab en gang imellem, eller skal jeg? Jeg kunne jo også overveje at ansætte nogen til det, og det har jeg faktisk besluttet mig for. Fordi jeg simpelthen bruger enormt meget energi på regnskab, når jeg skal lægge alle de her tal sammen og have overblikket. Modsat en, der er vild med det og godt kan lide det, skal bruge langt mindre energi. Så ting, vi ikke bryder os om, bruger vi også meget energi på. Modsat selvfølgelig ting, vi bryder os om. Igen, det er jo lystbetonet. Det, der er vigtigt, når vi snakker om lystprincippet, det er at sørge for, at der er en balance. Vi kan selvfølgelig ikke undgå at skulle påtage os opgaver, hvor vi er nødt til, altså, som vi er nødt til at løse, som vi ikke bryder os om. Sådan er livet, that's it. Igen, der skal være en balance, det vil sige, der skal altså også være nogle af de her opgaver, som gør os glade, og som vi godt kan lide. Hvis der er for lidt af det, og for mange af de her skalleopgaver, ja, så bliver det surt.
og så løber vi sur i det, og så er det her, alle de her overspringshandlinger dukker op. Det vil sige, vi får simpelthen lyst til at gå udenom, og så det bruger vi også en masse energi på, og så tager det bare længere tid. Jo mere balance der er, jo bedre. Det vil sige, har du en opgave, du skal løse, et eller andet forestående, som du virkelig kan mærke, du ikke har lyst til, og du heller ikke bryder dig om, jamen så er det jo meget godt at have noget bagefter, som du har lyst til, og som du godt kan lide. Det er her ordet belønning kommer ind. Et eller andet, som er lystbetonet, som gør dig glad, så du har noget at se frem til bagefter. Når vi snakker lystprincippet, så er der en ting, der også er afgørende, det er, at man slutter af med at spørge sig selv, hvad har jeg dybest set brug for? Altså, kan jeg lide det? Kan jeg ikke lide det? Har jeg lyst til det? Har jeg ikke lyst til det? Og hvad har jeg brug for? Vi prøver lige igen. Kan jeg lide det? Kan jeg ikke lide det? Har jeg lyst til det? Har jeg ikke lyst til det? Og hvad har jeg brug for? Fordi det er jo sådan, at nogle gange, så er der noget, vi ikke har lyst til, men vi har brug for at gøre det alligevel. Det er sådan, det er. Og andre gange, så er der noget, vi har lyst til, som vi dybest set ikke har brug for. Så det, at du stiller dig selv de spørgsmål og prøver at se, hvad kommer der ud af det, kunne hjælpe dig til at blive bedre til at tage nogle beslutninger, og på den måde også blive bedre til at sørge for, at de mål og de drømme, du har, bliver til noget. Det bedste er at lave mest af det, vi godt kan lide. Mest af det, der er lystbetonet, fordi vi bruger mindre energi, og på den måde, så kan vi også reducere noget stress og noget angst. Hvis vi bruger rigtig meget energi på rigtig mange opgaver, vi overhovedet ikke har lyst til, vi gør det måske for andres skyld, eller noget på arbejdet, eller hvad det nu er, ja, så bruger vi mange ressourcer, og på den måde kunne vi godt invitere noget stress og noget angst indenfor. Overvej det lige. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud for dig. Altså, prioriter virkelig, og det er alvorligt, altså på den måde, at du virkelig får sat noget ind i din kalender, som er lystbetonet, som du godt kan lide at lave, så der bliver skabt en balance. Du bliver simpelthen i bedre humør, intet mindre. Så det var lidt om lystprincippet, som jo påvirker motivationssystemet. Der er flere principper inden for vores motivationssystemer, og jeg vil sådan hen ad vejen komme nærmere ind på nogle af de andre. I første omgang, kan jeg lide det? Kan jeg ikke lide det? Har jeg lyst til det? Har jeg ikke lyst til det? Og hvad har jeg brug for? Og afslutningsvis, ja, så er der jo det her smukke, skønne billede af den røde luftballon, som jeg er helt vild med. Og jeg vil anbefale, at du bruger luftballonen til at få sendt alt det afsted, som du ikke har brug for. Altså negative tanker, historier fra fortiden, dårlige undskyldninger, som ikke længere tjener dig, som bare bliver en forhindring, en klods om benet. Send dem afsted med den røde luftballon. Rigtig, rigtig god fornøjelse. Og tak fordi du så med.